Jeg hedder Mikkel Kaufmann. Jeg er 21 år gammel. Spiller som angriber her i HSV. Hvem er den bedste danske spiller fra din årgang? Det vil sige Mads Bistrup fra FC Nordsjælland. Hvad er dit yndlingshold? Barcelona. Hvem vinder Superligaen i år? Det gør FCK. Favorit TV-serie? Suits. Sidste ting, du hørte på Spotify? Aisha. Hvem er dit idol? Messi. Hvem vinder Champions League? Det gør Manchester City. Hvad er din livret? Det er en god bøf. Hvad vil du være, hvis du ikke var fodboldspiller? Advokat. Hvad er det største øjeblik i din karriere? Spille på Celtic Park. Tusind tak. Selv tak.